så säger Jörgen Letts, Jörgen Letts, Jörgen, Jörgen, L-E-T-S, chaque année pour le Tour de France avec le télévision danoise. Ja, så er vi inde i Frankrig. Vi er kommet ind via den klassiske overgang, nemlig imellem Sarre Brygge, igennem landet ved grænsen, det gamle omstridte land. Vi kommer ind med Nancy og Metz, altså de gamle slagmarker fra verdenskrigene. Og det vi kører igennem nu, det er netop det her højland ved grænsen. Det fantastisk smukke land heroppe. Landonville, Norge. Det er vidunderligt. Det er, og det er den klassiske måde at komme ind i Frankrig. Og jeg er så glad for, at vi kører i bilen denne gang. Hele vejen fra Danmark til Frankrig. Det giver så meget mere fornemmelse af, hvor vi er i Europa. Så er det Yves Lampert, han er heller ikke dårlig. Og Enrique Mas, som er en ny klassementsrytter. Så er der Michael Mørkøv, som jo er perfekt. Han kører på en stilling, han kører Elia Viviani i stillingen. Ham klemmer vi jo lidt. Han står allernede som nummer 28, men det er jo en fremragende sprinter. Og Mørkøv er der jo for hans skyld. Mørkøv er en af de største eksperter i feltet til at køre en god sprinter frem til en formidabel position. Det er hans kammerater, hans holdkammerater vundet meget på. Det er nok jo en vigtig, vigtig skikkelse. Og det første stop, vi havde, det var jo ved en stor tankstation ganske nær grænsen, hvor vi købte vildt en akkord bøger. Det her kort France Routière, altså Frankrig, med landevejene, og det har vi jo brug for simpelthen, og det giver jo en fantastisk fornemmelse at have sådan et kort her, som kan bøjes oven i Køben og alt muligt fra Tyskland og grænsen til Luxembourg, så ind Metz, Nancy, og så ind mod Paris, der ligger her. Det er den mest direkte vej for os, og det er jo ikke her, løbet kommer ind højere op, helt op ved Belgien jo, og Holland, anden. Vi sniger os ind. Det er dejligt, synes jeg. Og det er dejligt at opleve det her historiske terræn. Skueplads for mange krige, men også skueplads for meget kultur. Strasbourg er en vigtig by i Europa, også i dag. Mens vi kører bil, selvom jeg også kan lide at se landskabet og læse op på, hvad der sker her og hvad der er sket i tidens løb. Så for eksempel den her, det er om den første verdenskrig. Den kan jeg meget om, og det har jeg fortalt om i mange år. Men jeg kan altid få frisk i min viden. Jeg kan altid læse mig frem til en vis frisk attack på det, på stoffet. Det kan jeg, og det interesserer mig meget. Så alt det, jeg fortæller, det er jo blandt andet noget, jeg har læst mig til, og som jeg kan. Det er ligesom at være i skole igen i sin alder, sent i livet. Det kan jeg godt lide. Og jeg kan godt lide at køre igennem det her stykke Frankrig, som er så rig på historie. Det er jo her, altså første verdenskrigs vildeste slag fandt sted her i nærheden af Verdun og så videre. De her steder heroppe. Det er jo den første verdenskrig, hvor alle de helt fantastiske lidelser. Verdun-slaget, slaget ved Somme-floden og så videre.
Jamen det kan jeg godt lide at fortælle om. Jeg kan godt lide at vide noget om det. Jeg kan godt lide at vide det terrænet. Og det har jo en, trods alt en reference til cykelløbet. For det er også et sted, hvor der er lidelser i cykelløbet, ligesom cykelløbet i det hele taget er en sport, der er fyldt med, med lidelser og ofringer og jeg ved ikke hvad, og taktiske overvejelser. Så der er jo referencer mellem krig og fred i cykelløbet. Oui, très bien. Merci. C'est bon. On arrive en quelques heures. Nous sommes sur la route. Oui, merci. Ok. Så det er en god måde at starte et Tour de France på, synes jeg. Det er at komme ind med bil hele vejen. Mærke distancen på rejsen hernede. Det er anden døgn, vi er undervejs jo. Og vi kører simpelthen ind i løbet og i omgivelserne, i terrænet, og oplever det på den måde som fysisk ting. Skønt, synes jeg.